For 60 år siden, i år 2007, blev global opvarmning diskuteret meget. Det har vores bedsteforældre fortalt. Desværre var der ingen handling bag ordene, hvorfor verden forandrede sig for altid. Der var ellers nok af udfordringer allerede i år 2007. Klimaforandringerne betød, at i år 2007, at ørkenspredningen i Afrika tog voldsomt til. 20.000 hektar skov, det svarer til 40.000 fodboldbaner på størrelse med parken i København, blev hver dag omdannet til ørken. Samtidig var der dengang, som nu, flere flygtninge i verden på grund af klimaforandringer end som følge af krig. Udviklingen tog til, og 20 år senere, i år 2027, var 60 millioner mennesker syd for Sahara på flugt på grund af ørkenspredningen. I Europa var der også store udfordringer. Den sidste familie flyttede ud af Paris i år 2027, da det var umuligt at blive boende. Paris havde dengang en gennemsnitstemperatur på 60 grader Celsius. I løbet af de næste 20 år smeltede gletsjerne fra Alperne hurtigere og hurtigere. I år 2047 var de helt forsvundet. Samtidig stod 60% af Holland under vand, og verden oplevede vejrfænomener, som man aldrig havde set dem før. I år, altså 2067, er verden så forandret, at vi har meget svært ved at forestille os, hvordan det hele så ud for 60 år siden. I vores historiebøger kan vi læse om, hvordan der åbenbart fandtes byer i det vestlige Danmark, og en ø ved navn Amager, der i dag ligger under vand, og som vi aldrig vil kunne besøge. Vandstanden i haven er steget voldsomt, og gletsjerne fra Himalaya er smeltet. Bangladesh ophørte i officielt med at eksistere i år, sammen med en håndfuld andre lande. Alt sammen fordi ingen handlede i år 2007. Gør noget. Red verden.nu